Hallo, her er Jay Serrano, og velkommen til Min Verden. I dag der skal vi en tur herned igen, fordi jeg har fået lavet mit portalrum færdigt. Og det ser sådan her ud. Jeg har puttet netherquartz i loftet, og så har jeg netherbricks på væggene, og jeg har været nede og samle nogle glowstones i The Nether. Jeg vil faktisk gerne vise jer noget i The Nether i dag. Men sådan ser det ud hernede i hvert fald. Så lad os lige hoppe en smut til The Nether. Fordi der er noget, vi mangler hernede, som jeg nævnte i sidste episode. Og det er, at man kan lave en portal mere, og så komme op et andet sted. Jeg har fjernet... Jeg har minet en del hernede, og jeg har fjernet de der glowstones, der var oppe over mig her. Nu kan vi lige rende den her vej. Vi kan finde et egnet sted til at lave en portal mere. Lige løbe herned og kigge. Jeg kan ikke huske, om der var noget som... Wow, der var en blaze. Den skal vi lige have taget ud i hvert fald. Hvor er den der endnu? Sådan der. Jeg håber lidt, de giver de der blaze rods. Ah, shit, en wither også. Jeg var ved at sige, jeg håber lidt, de giver de der blaze rods, fordi dem skal jeg bruge til at lave potions med, blandt andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad mere jeg skal bruge dem til. Vi smækker nogle fakler op her også. Sådan. Så vi kan se noget. Ah, snedigt. Det her, det er simpelthen, jeg tror min portal, den er hernede. De øffer bare de der zombie pigments. Jeg har ikke været hernede før, så jeg skal lige prøve at kigge, om der er noget hernede. Det kunne være, jeg var heldig, at der var noget spændende. Den havde jeg sgu godt nok set, den der. Det er minuset ved, at de er sorte, de der wither. Og lige et almindeligt skelet skal lige have med ned. Sådan. Og det kunne da være, at vi skulle lave det hernede. Jeg skal bare lige have smækket nogle fakler op, så jeg kan huske, hvad vej vi kom fra. Så vi kommer derfra. Lige smide en fakkel op. Vi ser, hvad der er heroppe. Wow. Der er sådan en blaze spawner. Det er så meget at vide, hvor den er, men det skal vi bare ikke bruge til noget lige nu. Det skal jeg bruge, når jeg skal have blaze rods, for eksempel. Lad mig se. Vi kan prøve at lave det hernede. Det ser ud, som om der var sådan en lille indhak. Så kan det være, at vi kan lave portalen der. Synes jeg kan høre en ghast et eller andet sted. Ja, det er helt sikkert en ghast. Fjerner jeg lige det her nether bricks også. Sådan. Jeg ved sgu ikke. Jo, jeg tror bare, jeg graver det ned her. Og den graver simpelthen så hurtigt, den her. Og det er bare en almindelig diamanthakke. Hvis den havde været enchanted, så havde det været endnu værre. Men jeg har noget lys op. Det er ikke så meget for at give lys hernede, fordi jeg synes ikke, at det hjælper. Men det er mere for, at der ikke spawner alt muligt gøjl. Når man render rundt hernede. Det ser ikke ud, som om der er noget sådan voldsomt hernede. Jeg tror, det her det bliver stedet, hvor vi laver en portal mere. Nu skal jeg bare lige have lavet lidt højere til loftet. Jeg har i øvrigt været ude og samle, obsidium. Jeg har været ude og lave obsidium, så det slipper jeg for at se på en gang mere, at jeg skal mine det. Det synes jeg ikke, at der er nogen grund til. Det har vi kigget på en gang, og det tager bare en evighed. Nu blokker jeg lige af med cobblestones her. Der er ikke rigtig nogen... nogen dybere mening med det, men det er mere... Jeg kan godt lide, der er lukket her bag til. Sådan noget som ghasts for eksempel, de kan ikke ødelægge cobblestone med deres eksplosioner. Og de kan heller ikke, jeg mener faktisk ikke, de kan se igennem glas, eller om det kun var før den sidste patch, det kan jeg faktisk ikke huske. Men der er sådan et eller andet specielt med de der. Så om man ikke det vil være godt nok,
skal jeg bare lige have smækket, en netherbrick ned til hvert hjørne. Der, 2, 3. Så den sidste, 1, 2, 3. Ja, det bliver sådan lidt skævt, men det er ikke så vigtigt. Det var mere for lige at vise princippet i, at man kan have flere portaler. Og man faktisk kan bruge dem til noget. Sådan der. Jeg har lige fjernet det der oppe også. Dyt. I den med os. Så tror jeg, vi er ved at være der. Så skal vi bare lige have tændt den. Og ja, så tror jeg bare, at vi er ved at være klar. Jeg var lige med svær klar. Jeg aner ikke, hvad jeg kommer ind i her. Så det kan være hvor som helst. Ja. Okay. Det var så i en cave et eller andet sted. Med en masse lava. Der var i hvert fald mere obsidian dernede. Det kunne jeg sådan set sagtens bruge. Men det giver ikke nogen mening nu. Der er guld og jern hernede i hvert fald. Altså, det er jo et meget godt sted, hvis man skal mine. For eksempel nu, hvis jeg ikke havde haft en mine på min egen ø, og jeg havde lavet portalen her, så kunne jeg have brugt den her ekstra portal til at komme herned i den her hule, for eksempel, og mine. Og det havde egentlig været rigtig praktisk. Jeg lige prøver at se, hvor langt jeg er nede. Jeg er på niveau 19, så det er ikke ret langt fra diamantniveau. Det kan være, jeg kan grave mig opad herfra. Det er godt nok langt nede, men det burde da kunne lade sig gøre. Og se, der er jo masser af jern hernede, hvis det er det, jeg mangler. Det mangler jeg ikke lige umiddelbart nu her. Og jeg har sat nogle fakler op også, så man kan se noget. Sådan der. Det kan da godt tage lidt tid at grave mig op herfra, men det kan være heldig at lande i en anden hule, for eksempel. Eller en, hvad hedder de der, dungeon? Ikke en dungeon. Prison ned under jorden. Men der er der i hvert fald en anden hule her. Jeg skulle lige se, om der var noget farligt rundt om hjørnet. Det kunne lige passe, der stod en creeper eller andet. Jeg har faktisk ikke lyst til at dø her, fordi nu er jeg i overworld igen, og det vil sige, jeg spawner hele vejen tilbage i min egen hytte på min egen ø, ved sengen der. Jeg kunne også se, der var noget jern her i hvert fald. Lad mig bare prøve at fortsætte med at grave lige ud her. Det kan ikke skade. Oh shit. Der var vand. Blok. Ah. Okay, den vej skal jeg så ikke. Ja, jeg var på niveau 19, så langt under havoverfladen. Så kan det være, at jeg skal fjerne den der. Det kan være, at vi skal prøve, og at jeg graver mig op her i stedet for. Det kan være det bedre. Så. Yes. Ej, seriøst. Ah. Blok. Det var da irriterende. Nå. Ja. Det vil sige, den vej der kan jeg da i hvert fald ikke komme op. Jeg kan selvfølgelig... Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan selvfølgelig rende rundt ned i hulen hernede, for at se, om der er en naturlig opgang et eller andet sted. Men det er 20, der er lige på, jeg kan finde. Jeg tror, at jeg gør... der er et skelet. Lad være med det. Jeg tager lige mine fakler her. Jeg tror, jeg gør det, at jeg smutter tilbage til portalen. Og så prøver jeg simpelthen at sætte den op et andet sted i The Nether. Jeg blokker det her til. Bare lige for en god ordens skyld. Altså man kan sige, at jeg kan jo altid komme tilbage til det her sted. Fordi jeg kan huske, hvor jeg har lavet portalen i The Nether. Så det er jo ikke så svært. Og lige have faklen her.
Det eneste, der er lidt 19 lige nu, det er, at jeg skal til at ødelægge portalen for at få mit obsidium, så jeg kan lave en ny portal et andet sted. Men det er der råd for. Mens jeg piller den her portal ned, så spoler jeg lige videoen lidt fremme hurtigt. Så lykkedes det, hvis der får pillet den ned. Sådan forholdsvis hurtigt for jer, men ikke for mig. Jeg synes, jeg kan blive ved med at høre den der gast et eller andet sted. Den er ikke hernede. Det er også nogle mærkelige lyde, det der. Det er lidt sådan nogle grædelyde, eller det lyder lidt som en hval eller et eller andet. Lige til de her fakler med på vej tilbage, så jeg ikke render vild en gang mere. Jeg kan sagtens finde herned igen. Skal jeg prøve at løbe? Lige prøve at løbe den her vej og kigge en gang. Om der er noget. De laver nogle skæg lyde, det der gæst. Okay, der er masser af sjove lyde i øjeblikket. Nå. Er der noget her? Næh. Der er lige spawnet en masse zombie-pigment dernede. Ja, okay. Så hvis vi nu prøver... Jeg kan selvfølgelig prøve at lave portalen på et andet niveau. Altså højere op eller længere nede hernede i The Nether. Fordi så ved jeg nemlig, at den kommer et andet sted i oververdenen også. Nu er der i hvert fald et niveau højere op her. Så skal jeg måske bare lige lidt længere hernede og kigge også. Hold op, det lyder som en blaze. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Nå, der er en blaze spawner mere. Nej, jeg gider ikke slås mere. Her kan jeg komme op igen. Det ville være fedt, hvis jeg lige kunne vise, hvad man kan bruge den der portal til, er noget fornuftigt. Jeg tror, at måske I har fået idéen i det nu allerede. Det kunne så bare være fedt, hvis jeg kunne bruge den til noget også. Så der er masser af glowstones her, i hvert fald dem kan jeg godt bruge. Dem tror jeg lige, dem bliver jeg simpelthen nødt til lige at tage også. Så de smider det her glowstone dust, eller hvad de hedder. Så skal man selv lige bygge de der glowstones igen. Det er bare 4 stykker dem her. Så giver de en glowstone. Og der er en blaze mere. De er simpelthen så irriterende, det der. Dø, dø, dø. De har sådan en mærkelig metallisk lyd, synes jeg. Der er der mange her, i øvrigt. Nå, skal man da. Jeg kan lige så godt tage dem, når jeg nu er her, ellers skal jeg bare hele vejen herop igen. Jeg har taget dem, der var udenfor, nemlig. Så. Det er sjovt, for det eneste, jeg egentlig synes, der giver rigtig meget lys hernede i The Nether, det er faktisk glowstone. Jeg synes ikke, at fakler giver sådan det voldsomme. Nå. Jeg smutter lige herned. Og hvad laver de der? Hvor er de der blazes sådan? Det er bare mere, at man ikke bliver skudt bagfra sådan en der. Det gider jeg ikke. Og jeg smutter lige ned til, hvor min egen portal var. Fordi så har jeg lidt større chance for at ligesom bedømme, hvor jeg er henne i forhold til min egen portal. Nu er der flere blazes her. Og ikke zombie pigman, nej. Sådan. Og en mere der. Jesus, der er mange, mand. Det er ligesom om, at alting er begyndt at spawne hernede nu.
Der var ikke så meget, der var hernede første gang, synes jeg ikke. Der var nærmest kun zombie-pigmen, jo. Okay, det var det her åbne stykke. Skal jeg måske derop af, tænker jeg lidt. Det er min egen portal, den er dernede, jo. Så hvis jeg nu... jeg skulle have været opad. Nå. Jeg smutter lige tilbage, fordi jeg skal lige have nogle flere fakler med. Fakler, dem bruger jeg til at markere, hvor at jeg går hen hernede. Der er mange, der bruger cobblestone eller dirt, jord. Fordi det er ikke noget, der er naturligt i The Nether. Fakler kan selvfølgelig blive ødelagt af ghasts og alt muligt mærkeligt. Også af blazes i øvrigt. Det kan cobblestone ikke. Så det er måske smartest at bruge cobblestone. Men jeg er altså vant til at bruge fakler. Jeg så lige, jeg havde et wither skull. Det havde jeg ikke lige lagt mærke til før. Nå. Tilbage igen. Så skal jeg bare lige den her vej opad. Jeg ved faktisk ikke, om I er klar over det, men når man nu forlader oververdenen og tager til The Nether, så står tiden stille i oververdenen. Det vil sige, hvis man smider noget mad i ens ovn, inden man tager afsted hertil, så er det heller ikke færdigt, når man kommer tilbage. Og det samme, når man tager tilbage til oververdenen fra The Nether, så står tiden stille her i The Nether, indtil man kommer herned igen. Det er sådan lidt tricky. Prøv at se, portalen var der. Skal jeg bare sådan næsten lige ud herfra, så er det nemlig til at finde ud af. Og heroppe måske. Er der ikke sådan et nogenlunde plan stykke et eller andet sted, vi kan bruge? Jeg gider ikke til at levele alt muligt ud. Og der er masser af lava i hvert fald. Der gider jeg ikke ned. Jeg skal altså op og have noget mere af det der Nether Quartz på et tidspunkt. Det giver en masse gode levels, hvis man skal enchant alle mulige ting. Jeg tænker, at jeg laver portalen her. 3. Og så der. Så lukker jeg lige af her bagtil, fordi... så kommer der ikke alt muligt rendende ind. Fra den her side i hvert fald. Jeg tænker mest zombie pigmen. Det er dem, der tog igennem portalen. Ja, det betyder ikke så meget. De gør jo ikke det vilde. Jeg har ikke oplevet, at de hiver hele deres familie med igennem portalen, hvis man kommer til at slå en ihjel. Men de venter så til gengæld på en, når man kommer tilbage til The Nether, og det er ikke så hyggeligt. Sådan. Skal vi bare lige... Jo, der var lige ved at kvejme mig. Lad mig sætte sådan en der. Så. Så lige sådan en her. Og det kan vi lige sætte ild til. Bare fordi jeg kan. Sådan der. Festligt. Så. Jamen, så lad mig se, hvor det her fører hen. Håber, at det er lidt bedre end det andet. Ikke en eller anden rødden hule igen. Yes. Okay. Det er simpelthen en ø. Eller hvad? Og der er et ocean monument. Det er lidt ligesom om, at jeg har prøvet det her før et eller andet sted. Ja. Det var sådan set alt, hvad jeg nåede for den her gang. Husk at subscribe og like mine videoer, hvis I kan lide dem. Tak fordi I gad at kigge med. Vi ses næste gang. Hej hej.